Velkommen til. Her er en lille video om, hvad I skal lave den første øvelsesgang, hvor I jo bare går i gang med at lave øvelser, uden at I faktisk har været til undervisning. Men her kan I se den første opgave, og det er sådan set bare en produktionsfunktion. Altså en produktionsfunktion, hvor I har noget y her, og så har I noget x, som er input. Og så kan I jo regne ud, hvor meget y man får ud af et eller andet input x. Og det skal I så til at starte med at gøre i nogle intervaller hernede i skemaet. Og der skal I også regne gennemsnitsproduktet ud hernede for nogle bestemte input. Og så skal I også regne marginalproduktet ud. Altså det er lidt specielt i den her opgave, fordi marginalproduktet, det er jo ikke altså i punktet, men over det interval, der hedder fra 0 til 20 for eksempel. Hvad er marginalproduktet, altså forskellen på y'erne her? Det er også derfor, der ligesom er plads til mellem stregerne. Altså, så det er ligesom hele intervallet, man skal regne marginalproduktet ud. Og det er lidt kunstigt, kan man sige. Jeg tror, det er for at gøre det meget nemmere for jer at forstå, hvad marginalproduktet er. Men i virkeligheden så er det jo lidt mærkeligt, fordi vi er vant til at regne det sådan, med en funktion, og man kunne jo sådan set godt regne ud det præcise marginalprodukt ud for et bestemt punkt. Nå, men det skal I så også, I skal udregne formlerne og så videre, og der er lidt flere opgaver nedad. Så det er den første opgave. I den næste opgave her, der er det igen en produktionsfunktion her, hvor det er n, der er input. Og input, det er kvælstof i det her tilfælde, nemlig nitrogen på engelsk. Og men der er sådan lidt forskellige opgaver hernede af, hvor I sådan set skal bruge det, I har læst omkring økonomisk optimum og så videre, for en produktionsfunktion med et input, og finde ud af, hvad er det optimale input af gødningen. Den sidste opgave, vi skal lave her, det er optimering fra output-siden. Det vil sige, at vi har en omkostningsfunktion, total cost her, som en funktion af output. Det vil sige, hvor meget y vi ligesom vil producere, så giver det sig til udslag i nogle omkostninger. Så det er jo det, I egentlig har arbejdet med i mikro. Det er også derfor, der står repetition. Og så skal I finde gennemsnitsomkostningerne og marginalomkostningerne, som der står, og dem skal I så tegne i et diagram, og så skal I ligesom finde det optimale produktionsomfang. Altså det optimale y. Og det er jo modsat fra de andre opgaver, hvor vi finder det optimale input, altså x. Så det er det, I skal lave her den første øvelsesgang.